Goddag. Vi vil fortælle dig om en film, vi lige har lavet, der hedder Hannibal & Jerry. Ja, vi har ikke lige lavet den. Ingen. Det har vi da lige gjort. Den er knap nok færdig nu. Nå, okay. Hej. Vi har lavet en film, der hedder Snusboy. Hvad er det ikke Snusboy? Hvad? Prøv at høre. Nej, men... Sluk lige. Eller vent. Nå. Okay, vi har lavet en film. Den hedder ikke Snusboy, den hedder ikke Juiceboy. Hvad er den hedder? Boosboy. Nej, den hedder... Boosboy? Nej, den hedder... Boosboy! Og den skal du også se, for den er rigtig god. Så kører vi! Hej, jeg hedder Vika. Jeg hedder Viggo. Hvad er det, du laver? Jeg spiller Boosboy. Det er sådan et super fedt spil til ligesom at være selv. Der er sket noget, okay? Jeg har fået besøg af en gus. Ud og hvad? Hvad dalen skete der? Jeg kan ikke tale som mig selv mere! Ja, når en talende gås lander i de danske biografer, så er der ikke den store tvivl om, hvem der har sendt dyret afsted. Nemlig makkerparet Michael Wicke og Steen Rasmussen. En gås, ja. Jagtbytte. Den dynamiske duo har lavet underholdning til både radio, tv og biografer i 35 år, fra tv-programmer som Robin Hat og Sonny Soufflé Shock Show. Skal du så af ruden? Brødrene Bisp! Til spillefilm som Hannibal og Jerry. Ved du, hvem der er så rart? Det er unge morfar. Og Der var engang en dreng. Deres nyeste film hedder Snusboy. Nej, undskyld. Snusboy! Og det er endnu en musikalsk og humørfyldt herlighed fra de to filmmager. Filmen handler om drengen Viggo og den talende gås Nissemand, som sammen kæmper for at finde frem til både gåsens og drengens familie. Hey, ho, Silver! Jeg ved, hvor jeg skal hen, og jeg skal ud og finde min stjernebedste. Du kan møg mere, end du tror. Vi har talt med Vicke og Rasmussen om deres seneste opus, og det kommer ikke som nogen overraskelse, at de to mænd er nøjagtigt lige så fornøjelige som deres film. I henhold til jagtloven af 1942 er gæst jagtbytte netop nu. Det er faktisk højsæson. Well, well. Undskyld, hvad var det, den gås lige sagde? Der er jo den her uskreven regel inden for filmproduktion, der hedder, man skal helst ikke arbejde med dyr eller med børn. Ja. Og I arbejder jo i den kram med begge dele i, i den her film. Er det bare en myte, som vi skal se bort fra, eller hvad? Jamen, det ved jeg ikke, men vi har jo altid haft det sådan med nogle af de der ting, man siger. Vi prøver at gøre tingene. Altså, du kan jo altid teoretisere om alt muligt, men altså, vi går ud og gør det, og så ser vi, om det kan lade sig gøre. Og vi har jo altid haft en forkærlighed for ting, der kan lade sig gøre i kameraet. Dengang vi sidst arbejdede med dyr, det var Hannibal & Jerry, ikke? Hvor det var en talende hund, og der var CGI-teknikken jo altså ikke udviklet godt nok, til man overhovedet kunne tænke i de baner. Så der brugte vi jo så en rigtig levende hund, ikke? Og af omveje fik vi så den til at se ud, som om den talte. Nu skulle vi så bruge en levende gås i Goosboy. Og der startede vi faktisk med at tjekke alle mulige forskellige selskabers CGI-muligheder til at lave en CGI-gås ud. Det strandede både af økonomiske grunde, fordi det var meget, meget dyrt at skulle lave en hel film med en CGI-gås, men så var der også noget rent historiemæssigt. Fordi vi kiggede på hinanden og sagde, at det er overhovedet rigtigt, at den her historie skal have en CGI-gås. Nej, det er det ikke, for det handler faktisk om en dreng, som lever i en virtuel verden og er rigtig dygtig til at spille, men han kan intet i den virkelige verden. Og den gås, som pludselig rammer ruden der, hvor han bor, den bringer ham ud i den virkelige verden, hvor han ikke kan noget. Og vi synes, det var meget mærkeligt, at det var en kunstigt skabt gås, der skulle repræsentere den virkelige, voldsomme, vilde natur. Det skulle selvfølgelig være en rigtig gås. Ja, det var noget med, det var sådan, der havde to cirkusgæs. Ja, eller to cirkusgæs. Var det overhovedet til at arbejde med? Altså? Jamen altså, gæs er jo svære at have med at gøre. Og de her to hed henholdsvis Kloge og Fine. Okay. Og altså, det første var jo, at det viste sig, at Thomas, som spiller fremragende hovedrollen. Han havde aldrig selv mødt en gås før, og derfor var han jo heller ikke helt klar på. Så han kom på gåsetræning på cirkusgården oppe ved Lykken. Der var han, boede han op en hel uge, hvor han blev gode venner med Kloge og Fine. Og han blev faktisk en gåsedreng undervejs, og gæsterne vendte sig også til os som
Altså de blev en del af holdet, ja, nærmest. Ja, altså når der var pause, så gik de rundt imellem os og hyggede lidt, du ved. Og altså de gæst går rundt i flokke, eller flyver i flokke, og de følte altså, at vi var deres flokker. Det var rigtig hyggeligt. Altså jeg kan huske, at en af de sidste dage, der kom den sådan hen og sådan... Ja, det var den sidste dag, kan du huske, vi sad i stolene. Så kom den hen sådan, ligesom og satte sig ved siden af. Sådan, ja. Nå ja, og kiggede lidt på monitoren og sådan, du ved. Ja, ja, ja. Det er ham. Det er Viggo. Knud Heinesen fra politiet. Må jeg komme indenfor? Ja, naturligvis. Er du nødt til at lige høre omkring... Altså, Ulrik Thomsen har jo lige den der ene scene, ja, hvor han er med som detektiv. Og jeg havde svært ved sådan at afgøre med mig selv, at han sådan lidt en cadeau til Clouseau. Dermed, det at have været rene. I do not know what a rum is. Zimmer. Ah, a rum. That is what I have been saying, you idiot. Rene. Eller det mere sådan kriminalsekretæren for Olsen-banden. De må prøve på at få hende til at forstå, at den omstændighed, at en fremmed handhund har tiltvunget sig samleje med hendes tæbehund, Musse, ikke er en sag for kriminalpolitiet. Ja tak. Det er Clouseau. Nej, du kan. Det er Clouseau, fordi det ligner mest, at jeg ser det, ikke? Ja, ja. Og det er helt bevidst, og du ved, der var noget med underlægningsmusik og scoret også. Ja. Fordi der gik vi helt væk fra det der med at kommentere tingene. Skal jeg forstå det sådan, at drengen spiller et spil, der hedder Gooseboy, hvor han er en gås sammen med en levende gås, der hedder Nissemand? Vi synes jo, det er sjovt, at du selv og publikum selv sidder og siger, at det nu, det ligner da Clouseau for eksempel, ikke? I stedet for, at man så også understreger det musikalsk, du ved, med noget, der lyder lidt ligesom Pink Panther nedenunder, ikke? Ja, ja, ja. Så det er væk med det, og så må man selv få oplevelsen. Ja. Men det er en cadeau til Clouseau. Og det viste så, netop Ulrik Thomsen er kæmpe fan af de film, så han var lykkelig for at få mulighed for at lave den rolle. Ja, jamen det er sådan at sige, hvis man ikke er fan af Clouseau, så er der ikke noget galt. Jeg ved ikke, om jeg vil stole på sådan en person, der ikke synes, der ikke lyder som Pink Panther. This is your dear goodbye. Oh. Oh. Nice dear goodbye. I thought you said your dog did not bite. That is not my dog. Nu sagde jeg godt nok det der før, at min jokes jo ikke ligefrem er helt fantastisk, men der var alligevel to, jeg sådan havde lidt forventet, der ville dukke op undervejs. Så det var, den ene var, how goes? Det var ikke en, vi havde overvejet. Og så, den var blevet kasseret allerede. Allerede. Og vi laver heller ikke Goosebusters. Nej, okay, nej, den havde jeg faktisk ikke engang tænkt på. Den var så smart god. Altså lige præcis Havgås blev kasseret med det samme. Ja. Jeg vil så sige, det faktisk lidt ære for mig at få kasseret en hit af jer to. Det er, det er jo lidt en ære. Og så selvfølgelig også, og guess who's back. Ja. Altså kunne man også godt have. Men når der kun er én gås med, så er den selvfølgelig ikke helt lige så oplagt. Nej, det vil jeg godt se. Det var et uheld. Vi har ikke nogen billet. Nej. No billetter. Begge to. Det er helt fra bunden. For børn er slut. Det er slut. Ikke nække nambo. Næsten væksten nej. Jeg har også gået rundt og sunget sådan Nixon, Bixen, nej, altså sådan noget for alt og alle sådan de seneste par uger. Men jeg synes jo, igennem alle de film, vi har lavet, der har der jo været det her håb, den her ukuelige positivitet, der jo gennemsyrer alle filmene, og i den grad også i Gooseboy. Jeg gik derude med et kæmpe smil på læberne igen, ikke? Og nødte jo allerede med på alle sangene igen. De sad jo godt fast i hovedet. Og jeg kan ikke undgå at tænke på, at i en verden, der på en eller anden led, især de seneste år, føles som om den bliver mere og mere barsk. Også for børn, ikke? Altså, som jo netop skal spejle sig mere og mere i de sociale medier og så videre. Har det været svært for jer, sådan, at, hvad skal man sige, blive ved med at holde den der positivitet i live i årenes løb? Nej, altså jeg vil sige, at vi ved jo godt, hvordan verden ser ud. Ja. Vi læser også aviser og ser tv-aviser, og du kan jo tage forskellige briller på. Du kan tage den der siger, verden er et forfærdeligt sted, og der er fare rundt om hver gadehjørne, brillen på, ikke? Det ved vi jo godt.
Men vi siger jo, vi laver ikke film om, hvordan verden ser ud, men hvordan den kunne se ud. Og det er det, vi prøver. Og vi siger, hvis vi tilfører den her verden noget håb, og det kan vi jo så gøre i den måde, vi fortæller historier på, så bliver du måske også mere i stand til at gå ud og møde den virkelige verden derude. Når du også lige har fået sådan et skud, der er håb derude. Ikke? Fordi uden håb, der kan det være lige meget. Vi komplementerer jo bare. Altså, der er, om man så må sige, nok af de negative nyheder. Ikke? Mm. Så vi holder os til de gode nyheder. Ja, men det er vildt, fordi nu har jeg jo lavet ting sammen i 35 år, altså. Og altså, gælder det stadigvæk lige så meget? Er det stadigvæk lige så fedt for jer at træffe hinanden? Gælder det? Jeg ved ikke, skal jeg spørge, hvad gælder betyder? Gælder det stadigvæk? Det gælder stadigvæk, ja. Hvis det er det, det betyder. Jeg har set alt for meget amerikansk på de sociale medier og ting og sat. Nej, her. Altså for os bliver det desværre mere og mere. Altså, det vælter ud af knaphullerne. Altså, og det har det sgu altid gjort. Mm. Og det er ikke blevet mindre. Nej. Og så er det sjovt, når man har haft sådan en opgave, som at lave den film her, den historie, og at gøre det færdigt sammen, og se de drømme og tanker og idéer, man har haft. Du ved, at det tager som regel 3 år fra det allerførste spæde frø bliver sået, og så til vi får det der op at stå. Ikke? Og den rejse er vi på sammen med de ups and downs, der altid er undervejs i en produktion. Ikke? Men jo mere man sådan står igennem af sådan nogle ting sammen, og jo mere man kommer ud på den anden side af det, jo mere styrket i troen på, bliver man jo også på. Vi er også blevet lidt dygtigere. Ja, så er vi dygtige. Det må man da sige, vi har da også lært noget undervejs. Ja, ja. Ikke? Men jeg vil sige, grundfundamentet i det er, at vi har det sjovt sammen, og at vi synes, det fører noget med sig, noget godt med sig, det vi laver. Ikke? Mm. Altså, det med at kunne lave en film, altså, hvor der bare inkluderer lavineskred og snestorme og vilde floder og sådan noget på en radius af 30 km fra København, det er jo også en sjov udfordring. Vi kalder den vores egen Revenant. Ja. Oh, ja. en syngende Revenant. Ja. Ej, det var jo det skulle næsten have hedet. Det var altså, det var en fantastisk titel. Altså, det var flot, god tak. Den syngende Revenant. Ja, den syngende Revenant. Altså, ja. Livet havde passet rigtig godt ind i det. Altså. Ja. Men I overvejer så ikke at have sådan en scene, hvor drengen så lige pludselig finder et eller andet kadaver og et eller andet dyr, og så tænker, nu er jeg så langt ude, at jeg skal have. Det gjorde vi, fordi at det er meget svært for en dreng at være inde i en gås, jo. Ja. Altså, med mindre at... Ja. Den følger vi lige til dør. Så. Nej. Goosebumps! En film for alle mennesker. Og dyr.